Så vi er i gang. På vej mod toppen af Aktjøs højeste bjerg. Det bliver mørkt meget snart. Vi kan ikke få noget sted at sove nu. Det virker meget dystert. Med flot udsigt. Okay, det der er sket er, at vi kommer op på bjerget. Jeg ved ikke, om man på kameraet kan se, det er byen hernede. Så skulle vi have aftensmad. Men så, den gas vi havde købt, den kunne vi ikke bruge. Så vi har spist minutnudler, tørre, helt rå, til aftensmad. Og Christian han gik simpelthen i gulvet, han kunne ikke holde til det. Ja, det skete jo. Så nu skal vi holde moralen op, så skal vi ned i byen og hente noget gas i morgen, tror vi. Regner vi med. Så det er planen indtil videre. Nu går vi fandme i seng, tror jeg. Ja, godt nok. Malte out. Ja, vi ligger oppe på bjerget i morgen. Vi aner ikke, hvad klokken er. Men det er lyst, så vi skal deroppe nu. Og nede i byen og hente noget nyt gas, så vi kan komme videre. Ja, så er vi lige stået op, og nu skal I så se den udsigt, vi vågner op til her. Fantastisk, mand. Bare lige havde haft den gas der, mand, så vi kunne fortsætte opad nu. Ja, Det havde været perfekt. så er vi fortsat op og sådan noget derovre. Okay. Vi har nu anskaffet os gas, og vi er nu klar til at angribe bjerget en gang til. Så nu er det runde 2. Man kan næsten se det deroppe bag skyerne. Så er det der, vi skal op. Så vi kommer dybere og dybere ind i bjergene nu. Vi kan se spidsen på bjerget, vi skal op på. Så det er meget godt. Så er vi nået op der, hvor der ligger sne. Tydeligt og fremskridt. Vi lige gør det mega beskidt. Og vi kommer ind i skyen nu. Pisse ærgerlig, mand. Så er det udsigten fuldstændig. Hvad kan man gøre? Vi er begyndt at komme op i højderne. Nu går vi decideret på sne. Og vi befinder os midt i en sky. Men vi er ikke så langt fra toppen. Kommer tættere og tættere på toppen. Jeg er rimelig sikker på, at vi har fundet toppen nu. Vi er ikke helt sikre, fordi man kan ikke se noget på grund af skyerne, men ja, vi regner med, at det er toppen. Jeg klarer det, mand. Vejret begynder at klare lidt op. Det er ikke fantastisk, men vi kan se et stykke vej nu. Vi er rimelig højt op faktisk. Ja, det er 1200... Ja, 1213. Vi ser på kortet. ...1213. Vi er lige der.
Spændende. Åbn den. Er det sådan en geo, eller sådan noget, man skrive? Geokasse. Ja, det er sådan en gæstebog. Det er det i hvert fald. Okay. Skriv noget. Vi har nu været på toppen. Vi bevæger os nu på bjergryggen. Det var en vild sted det her. Der er rimelig stejlt på begge sider. Vi har fundet en anden top, men jeg ved ikke, hvad der er for en. Vi fanger på en bjergskråning. Mange steder at sove. Det bliver mørkt lige om lidt. Vi har det lille stykke græs dernede. I kigger den. Så det er målet lige nu. Vi skal op i Vesternede af. Jeg væltede lige. Jeg havde rimelig grimt styrt. Jeg ved ikke, om jeg kan se det så godt. Tryk med min arm her. Så det kunne have været smukt et stykke land. Det er virkelig lidt tørt. Vi slår vores telt op. In the middle of fucking nowhere. Det var pænt koldt op på toppen der, må se. Fuldstændig frosset fast. Nå. Ja, så skal vi bare have noget varm mad. Lækker aftensmad. Ja, noget lækker aftensmad. Det bliver fandme godt. Den kan man jo se mit ansigt, det er måske lidt mørkt. Det er vores første varme måltid, siden turen begyndte. Står og småkoger herovre. Og vi er begge to meget spændte, fordi vi er begge to meget sultne. Rigtig sultne. Jeg sidder lige nu med mad på mine knæ. Jeg glæder mig bare sådan til at spise det. Klokken nu 18:38. Hvad? 19:38, ja. Og vi ligger begge to og sover. Eller vi går i seng. Ja, vi ligger i seng. Ja, vi lige går i seng. Fordi altså det er for koldt til at lave noget som helst udenfor. Der er ikke noget at lave i teltet. Det er helt mørkt udenfor. Ja, det er faktisk også helt mørkt. Jeg har også lige spist aftensmad. Ja, vi har lige spist aftensmad. Så nu er vi gået tidligt i seng. Vi er lige stået op. Jeg ved ikke, jeg så meget godt. Du så godt? Ja, det er fint. Ja. Men det har vist været meget koldt i nat. Hele teltet er frosset til. Det er fandme også sneet, mand. Det er ikke for sjovt, det her. Kom ud. Prøv at dyrke en solopgang og vågne op til.
Rart i vejret. Der vi har sovet. Det er en flot dag i dag. Skal vi afsted? Meget crazy. Det er varmt i dag. Sindssygt lækkert. Skyerne trækkes længere og længere væk, så vi får klart vejr i dag, lader det til.